Vi er i en god tid. Måske en provokerende udtalelse. Men vi er i en branche, hvor teknologien udvikler sig med stor hastighed, og båndbredden vokser eksplosivt. Det giver os et hav af muligheder og bringer IBM helt ind i hjertet af den enkelte virksomheds mulighed for at skabe vækst og innovation. Vi tilbyder de teknologier, som er med til at styrke kundeloyaliteten, og som er med til at gøre vores kunders forretning endnu mere unik. Vi udvikler nye applikationer, der servicerer kunderne. Vi adresserer kundernes behov for nye frontends, der blandt andet kan være smartphones, andre mobile eller stationære enheder. Vi integrerer eksisterende løsninger og skaber dermed et bindeled mellem forretning og IT, og bliver herigennem en stærk strategisk samarbejdspartner for vores kunders fremtidige vækst. Vores verden består af en række organiske og uorganiske elementer. De fleste virksomheder har gennem lang tid haft styr på kommunikationen med mennesker, blandt andet via telefonen. Via nye teknologier som RFID og GPS er det nu muligt også at holde styr på de ting, der ikke kan tale. Det er ikke uden en vis betydning, hvis man skal holde styr på et stort produktionsapparat, en kompleks portefølje af varer, eller blot skal være sikker på, hvad restlevetiden på ens produkt er. Alt dette ved hjælp af en lille billig chip, et GPS-system og en tilhørende IT-infrastruktur. Vi kalder det for Internet of Things. Vi er interesserede i at skabe en smartere planet, hvor vi integrerer teknologierne, hvor vi blandt andet via cloud-teknologier opnår en intelligent stordrift, baseret på kundernes selvbetjening og dermed sikrer konkurrencekraften. Vores kunder ser os som et godt bindeled mellem forretning og IT. Selv ser vi os som en strategisk samarbejdspartner med en bred vifte af løsninger, der blandt andet via IT-outsourcing og nye applikationer er med til at gøre vores kunders forretninger endnu mere unikke.